Urtekram. Rene råvarer. Intet andet. Hej, hej, her er Ku Klux Klan. Velkommen i vort klubhus. Kom ind og snup et lan. Hej, hej, her er Ku Klux Klan. I sidste afsnit blev det tidligere Jehovas vidne optaget i den lille Ku Klux Klan klub i Skovlunde. Humøret er derfor ekstra højt, mens der gøres klar til opførelsen af musicalen Horse in Musical. Jeg er simpelthen så stolt. Mester Knut, han er så stærk. Husvedhavn, skibet kom til. Du stod med blomster i din hestefarv. Nu bliver jeg en hest. Jeg savner min hest, men nu bliver jeg selv en hest. Åh, kæmpegod at blive en nissehest. Nisse, nisse, nisse. Ja, men du bliver nødt til at sige et eller andet. Du bliver nødt til at fortælle noget til kameraet. Det er ligesom derfor, vi følger jer. Ellers er der absolut ingen idé i, vi følger jer. Glæder du dig til musicalen i det mindste? Flot.